Hej alle sammen, og velkommen til min første video. Her i aften og lidt i morgen, der vil mig og en der Anton, der sidder der. Og så Lukas, der kommer her om 5 minutter. Vi skal ud og så køre på løbehjul. Vi skal køre her i Tårnby, hvor jeg bor. Og så skal vi også sove herhjemme. Så er lige her på rampen, og så er lige kørt lidt rampe, nogle rejsen, og så er der også nogle små rails og noget. Så derovre ved hallen, der er nogle trapper, som vi skal over køre på, regner med. Så tænker jeg, at der kommer nogle klip fra mig her, og så vil jeg også finde nogle klip fra Anton her til min nye blog, og så sammen med Lukas. Ja. Vi regner med at så tage over til hallen nu. Nu er vi kommet herover til hallen, og vi vil til at køre lidt nogle trapper og så nogle rail. Og nu kan sådan være sådan relaxed railet med noget godt headergrip. Og så vil vi, tror jeg vil få filmet nogle clips, bare små lines med trapperne og så over railet. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. So it might be nice to own a jet plane. Jeg har lige været hjemme mig, så lige få en pizza hver, så en rigtig god pizza. Og nu så lige tage hen på rampen igen, lige for at så køre lidt. Jeg tænker, at jeg vil nok lave et par klip på frontboksen herhen. Nu er klokken cirka der er 10 her om aftenen, og mig og Anton og Lukas, vi så spiller lidt Need for Speed, fordi vi kan ikke lige køre rigtig meget løbet mere. Og så jeg synes faktisk, at det var en fin dag i dag. Jeg har fået lært det på nye træk fra fundboksen. Der har også Lukas, hvor vi lavede vores train med og så jumpboksen, som var rimelig fedt, hvis jeg vil fortælle det var. Så det er vel en god første vlog. Husk at subscribe og like den video, hvis I godt kunne lide den. Og hvis I ikke kunne lide den, så stadig gør det. Vi ses. Hej hej.